Askild, du er jo type 1 diabetiker, hvilket vil sige, at du jo ikke producerer nok insulin. Hvad gør det for dig i din hverdag? Altså, jeg skal jo stikke mig selv med min insulinsprøjte sådan 4 gange om dagen. Altså det er jo sådan, man skal lige sidde og mærke det rigtige sted at stikke, men altså i min hverdag så har det nok mest betydning i skolen, hvor hvis man sidder i kantinen eller sådan noget, kan det godt være lidt irriterende at skulle måle sit blodsukker, men ellers så er der ikke den store ændring i min hverdag. Når man den her insulinsprøjte her, du stikker dig med 4 gange dagligt, hvordan virker den inde i din krop? Altså, jeg tager den jo faktisk 5 gange dagligt, da jeg skal tage 2 om morgenen. Jeg skal tage en langtidsvirkende, og så skal jeg tage en korttidsvirkende, eller en hurtigvirkende, som knytter sig til min kost. Det skal jeg så også gøre igen ved eftermiddag og ved middagstid, der tager jeg også en hurtigvirkende. Så om aftenen tager jeg igen en langtidsvirkende. Man behøver ikke at have lige så højt blodsukker, når man ligger og sover, så den knytter sig i hvert fald til det. Ja. Du har jo så type 1 diabetes, hvilket vil sige, at din krop ligesom er holdt op med at producere insulin. Og når din krop ikke laver insulin, så kan du ikke hjælpe energien fra maden ind i dine celler. Så hvad sker der med din krop, hvis du helt stopper med at tage den her insulin? Altså, hvis jeg helt stopper med at tage insulin, så vil jeg begynde at tabe mig meget, da, altså som du selv siger, at jeg kan ikke hjælpe glukosen ind i mine celler. Så mine celler vil egentlig begynde at sulte, og så vil jeg derfor tabe mig. Og hvis jeg helt stopper, så kan jeg jo ende med at dø af sult, selvom jeg egentlig spiser mad.